Jeg hedder Malene Thorborg. Jeg er oversætter og har netop oversat cirka 40 digte af Chiles store digter Gabriela Mistral, der for 80 år siden fik Nobelprisen som den første latinamerikanske forfatter nogensinde. Digtene er udgivet af forlaget Aurora Boreal, og jeg håber, at mange vil få glæde af at læse disse stærke, følelsesladede, dybe og smukke digte.